Maritim Klynge er jo en del af Udvikling Fyn-projektet. Den opstår jo, fordi det maritime jo uværligt kommer ind, når vi snakker Fyn. I 2012 der er der sket det, at vi har begyndt at lære hinanden at kende, og vi er i færd med at danne de netværker, der skal bruges til at starte produktioner og afsætning op i længden. Og det er jo vigtigt, at vi ved at lave klyngeuddannelse kan fastholde de dygtige ingeniører fra SDU på Fyn, for de plejer at løbe deres vej. Potentialet er der. Det kræver. Jamen, det er jo klyngesamarbejdet. Det kræver det. Og der skal jeg altså deltage på samtlige niveauer, helt fra det værkstedsgulv, vi står på nu, og til PhD-uddannelsen på SDU, og så over alle de andre trin, der er derimellem. Svendborg kæmper for at få Simark på havnen. Når vi får det, og det skal lykkes, så er det en fordel for klyngen, for Fyn, for Danmark og for erhvervet. Hvis vi holder den udvikling, vi ligesom alle sammen har i øje, så er det altså mange, mange arbejdspladser og mange, mange hundrede millioner, det drejer sig om, at Fyn kan deltage med. Da chokket efter Lindøværftets lukning lagde sig, og vi begyndte at tænke over, hvor meget maritim vi havde tilbage på Fyn, så kom vi jo frem til, at det bare ikke så lidt. Når Lindø nu er lukket, så må vi sige, at det er da positivt, og den en positiv stemning var med, at den viden der bliver samlet op og ikke bliver spildt.